Nå, den er der. Det er fordi, jeg snakker så højt. Alle fejl, jeg laver, dem lærer jeg af. Blandt andet har jeg et meget sjovt eksempel, hvor jeg fik en mail om, at de var nødt til at rykke containeren og afgangen, fordi medarbejderne var kommet til at glemme sin mobil i bilen, der nu er pakket ind i en container. Jeg sidder i luftfragt eksport. Luftfart skal tit gå meget, meget hurtigt. Der er ikke nogen grænser for, hvorhen vi kan sende ting hen, og jeg møder ind på arbejde og er glad og har det godt, og griner virkelig meget med mine kollegaer. Hvordan fungerer den? Jeg sidder specifikt meget med Afrika, hvor jeg sender ambulancer og biler rundt i hele Afrika. Det er ikke altid, at det er E47, de kører på. Så har jeg også haft en forsendelse til Mongoliet, Kongo, Kinshasa. Fra dag i dag, så føler man sig velkommen, og man føler sig anerkendt, og man får lov til at udvikle sig. Nu er jeg den yngste, så der er ikke så meget pres på. Man føler sig mere tryg ved ligesom at kunne stille spørgsmål. Det er mega fedt, det er med, at man både får det faglige, men også erfaringen koblet i en uddannelse. Jeg synes, Spedition det er mega fedt, fordi at hverdagen er aldrig ens, og hele verden er din arbejdsplads. Det er learning by doing, og det er lidt fedt, at man ved, hvad man kommer til at arbejde med, når vi kommer på den anden side. Der går kun én vej, og det er fremad.